Ja, så vi vil gerne meget frisøren her, vil du så godt filme til YouTube. Ja. Forbered. Du kan lige sætte en enkelt pind i, kan du det? Jo. Kan man høre os også, Ja. eller? Ja, det er altså frisøren. Jeg kan lide du. Kan du ikke lige finde et godt hul, eller hvad? Jeg kan lide det. Godt. Se, er det ikke godt? Ja, det er super smart. Ja, jeg har fået en meget moderne frisyr. Ej, I blev rystet. Ej, shit, seriøst. Er den ikke bare? Ej. Se, mor. Se, du kan på. Ej, hvor er det smart, ikke? Jo, det er simpelthen så hop, hop, hop. Så lige de der hallo. Ja, det er rigtigt. De heroppe. Jamen så den. Jamen så den. Ej, altså Rosa, du skal hvis du skal lave en skørt her, så skal du altså stå stille. Så skal du derovre. Prøv at se. Ja, der. Ej, Mit sætte. Ja, ja.